hedder Lars Skav, bor her med min kone og børn. Vi driver ca. 130 hektar og har sådan en lidt blandet afgrøde. Vi har en svineproduktion ved siden af, hvor vi bruger en stor del af vores afgrøde. Vi har igennem mange år forsøgt sådan, at finde ud af, hvordan man skulle markere sine slanger på sine redskaber. Og har egentlig oplevet, at vi altid kommer til at bytte rundt på ting, når vi skifter traktor. Vi har fået fat i nogle SP Flex slangeopmarkeringer, og de er ret nemme at flytte, så man kan skifte dem fra slange til slange, men også fra afhængig af den ene traktor har det ene eller andet. Før har vi prøvet at markere dem enten med isolerbånd, eller hvor vi har brugt strips. Når du først spænder dem til, så sidder de jo fast, så kan man ikke rigtig lave om på det. Det, der sker, når man har forskellige traktorer for forskellige vogne, det er faktisk, at det er dejligt at have det samme håndtag, der så repræsenterer det samme farve, når man skal f.eks. tippe vognen eller sætte den i højtip. Og det får du ligesom systematiseret ved at have farverne på det. I og med, at det er nemt at flytte rundt, så kan man altid få det til at passe med de enkelte maskiner. Når det går hurtigt, så er det jo, man jo glemmer, hvad der er hvad, og så har man lige byttet rundt fra sprøjte til vogn. Så kan der godt ske en fejl, og så er der også sket fejl, så vi har sat den forkerte hydraulikslange i. Og så i stedet for at lukke bagsmækken, så åbner den bagsmækken. Og det er ret dumt at gå ud på marken. Det giver lidt arbejde.